Nu kommer der en alvorlig sang. Altså, når man skal snakke om nogle alvorlige ting, så er det samtidig lidt nemmere at tænke på, hvad er tegnet på det alvorlige. Jeg tænker samtidig, er det her et tegn på ensomhed? Er det et tegn, at man hele tiden sidder og kigger ned i sin skærm, eller skal skynde sig hen på sin computer? Er det et tegn på, at man er ensom? Og hvor svært kan det være at få de tegn væk? Altså, at skulle spise hele tiden. I kan tro, det kender jeg godt. Kan det være et tegn på ensomhed? Eller er man ked af det? At man ikke kan lade slikket være, fordi man er nødt til at... Man er bare nødt til at fylde noget i maven hele tiden. Eller drikke noget hele tiden. For hvad man er nødt til at drikke øl hele tiden. Det er tegn. Der kan også være tegn på kærlighed. Og der kan være tegn på virkelighed. Og der kan være tegn på alt muligt. Tegn. Det er noget spændende noget. Og hvis man finder tegn. Der kan også være tegn på et skattekort for eksempel. Betyder noget. Et tegn betyder noget. Et lille tegn. Og det med ensomhed, det er noget svært noget. For jeg går ikke lige ud og siger, jeg er ensom. Men man kan sagtens være ensom, selvom man er sammen med en hel masse inde i klassen. Hvis man har nogle andre tanker, og der er ikke rigtig nogen, der forstår en. Tommy Lise, H.C. Andersens Tommy Lise, hun er mega ensom. Hun kan ikke lide at være sammen med frøen, hun kan ikke lide at være sammen med oldenborgerne, hun kan ikke lide at være sammen med muldvarpen ned under jorden. Så kommer svalen og tager hende ud, og så kommer hun til Alfaland, og så finder hun alle dem, der er ligesom hende selv, og så er hun simpelthen lykkelig. Det er lidt det, den her sang handler om. Hvem ser det lille tegn? Og det er også sådan lidt bagerst i rækken. Man står lidt bagerst i rækken. Man vil gerne være som de andre, men det kan man bare ikke. Og når man så giver op, så er det, man finder dåsen i det høje skab. Altså der, hvor alle småkagerne er. Eller der, hvor alt slikket står. Og måske bliver man lidt for tyk, ligesom mig. Og man kan ikke rigtig gøre noget ved det, vel? Man vil rigtig gerne passe ind og være som de andre. Det kan også være, at alting er fint omkring en. Man sidder på bagsædet af bilen, og alting er i orden. Mor har sat håret op, og far kører bilen, og vi er alle sammen på vej til job og skole og farvel og du. Og midt ind i det hele, der er man bare utrolig ensom. Jeg kan huske, da jeg selv var lille, der havde jeg en smag i munden, når jeg var ensom. En ganske bestemt smag. Og så tog jeg min sut i munden. Og jeg brugte faktisk sut, indtil jeg gik i 3. klasse. Det er rigtigt. Og ved I hvad? Jeg har en voksen sut her. Den er lidt til voksen. Men jeg har ikke lyst til ikke så meget sutten nu. Det gik ligesom over. Puha, hvor er fyldt med støv. Jeg vil lige vise jer. Prøv at se. Det her, det er Buster, mit barnebarns sut. Og det her, det er voksen sutten. Hvis det er godt, man kunne få det. Det er, hvis man er ensom, så kan man sutte på sin sut. Og der er det bare, at indimellem, så brydes den der verden. Så glemmer man dåsen i det høje skab. Så glemmer man at spise, hvis man pludselig, wow, oplever et hul i den der ensomhed. Pludselig er der en, der står ved siden af en. Man er måske til en fest, eller man er til idrætsdag, eller man er ude med sin klasse et andet sted, og så er der en, der lige rører ved ens arm. Tænker man, hvem var det? Og så er det måske en ven, der står ved siden af. Eller måske en, der kan blive ens kæreste. Og så er det pludselig en helt anden verden. Så kommer solen, og så kan man måske få lyst til at give en krammer. Eller måske et kys. Så bliver den der ensomhed til virkelighed og til kærlighed. Og det er det, den her sang handler om. We'll be right back.
rækken, hænderne i lommen, hører ikke efter, vender hovedet bort. Ville så gerne være som de andre, har så ofte prøvet, men det er for hårdt. Så er der bare stolen i hjørnet tilbage, skærmene og dåsen i det høje skab. Godt spændt i selen, tøjet rent og næsen pudset, tasken er ny. Mor og far foran, ingen siger noget, alle skal på jobbet i den store by. Så er der bare drømmen fra TV tilbage, om at blive stjerne for en enkelt dag. På nettet mødes med hinanden, kaos og venskab ryger hurtigt forbi. Kontakt elite, hvad vi nu har lyst til, uden man rigtig siger det, man helst vil sige. Så er der bare billeder af billeder tilbage, flade og forløgne forestillinger. Så er der bare kysset og knuset tilbage, mod til at mødes bare du og jeg. Hvem ser det lille tegn? Hvem ser det lille tegn? Hvem ser det lille tegn? På den store ensomhed, på den store virkelighed, på den store altså, når jeg sunget sang, og måske sunget den flere gange, og snakket lidt om det der med, hvad ensomhed er for noget, så kan I tegne. Kan du tegne ensomhed, har jeg skrevet her. Og det kan jo være rigtig, rigtig mange ting. Det kan også godt være, at I ser tegn på ensomhed rundt omkring, og så tegner det eller fotograferer det. Og så er der selvfølgelig her, hvad er et tegn på kærlighed? Fordi man kan sige, det er det, der kan modsvare ensomheden. Og derfor vi skal passe lidt på den kærlighed. Og husk også at kramme hinanden og give hinanden et lille kys. Og sige til hinanden, at her er der kærlighed. Rigtig god fornøjelse.